Varde Miniby byder på dukketeatret Guldlok den 31. juli 2016 kl. 14. Guldlok Dukketeater spiller den lystige komedie frit efter gammel folkeeventyr, som er for hele familien, prinsessen og de tre frier. Vi skal møde Mester Jarkel på vej til kongeslottet. Han vil prøve lykken, da kongen har befalet, at den, der kan løse tre opgaver, må få prinsessen og det halve kongerige. Havde Mester Jarkel vidst på forhånd, at en af opgaverne bestod i at tilbringe en hel nat i troldskoven, så var han helt sikkert blevet hjemme. I skoven findes der både trolde, spøgelser og andet godt folk. Pludselig befinder han sig dog i skoven, overladt til sig selv, skovens folk. Hvor er det væmmeligt. Men nå, resten må I komme på søndag og både høre og se i Varde Miniby. Vi ses!